Så har vi startet. Når vi laver vores silkeøvelser, så indledningen, det er, at vi skal ind i os selv. Og det gør vi ved at tænke på hjertet. Det, der først og fremmest skal med, ikke, det er, du skal have den der fremkalde følelsen, så ind i hjertet, du siger over i den side, og du siger, okay, jeg kan mærke det. Så kommer remsen, og den er jo mere eller mindre grundig. Når vi laver den, så kender vi det. Vi har været mange punkter igennem, men det er sådan et pust ud, giv slip, dal ned, og så er du nede under fødderne. Og her, der skal man have det til at løbe endnu længere ned. Det vil altså sige, at det tunge, det skal nærmest sådan buldre ud igennem fødderne. Og det, der så sker her, det er sådan, jeg kan mærke det i centret først, men det skal ikke, remsen det er hænderne, men hvis du ser her, at nu overdriver jeg, at når jeg har en bevægelse, og den sender tungt ned og let op, så vil bevægelsen gå til centret, og når det center, det udvider sig, det er det, der styrer armene, så vil det være sådan, at jeg kommer den der vej op, ud, og her, puff, ikke? Og der kan du se det der, at jeg prøver på at få det trukket ud i hænderne ved, igen, træd igennem, kom op igennem nakken, brug smilet, kig op, og så står jeg og kører lidt på centret igen, og det er den der, pust ud, det er en udvidelse, og her, træk sammen. Men man kan ikke se en skid, for når vi laver standingen, når vi kører i den, der står du bare og smiler. Og der er ikke nogen, altså der er ikke noget på det. Men den, der sker, det er, går det ned, så går det op, og så kommer der den der udvidelse. Det er det, der sker derinde, og det er det, der laver cirkulationen. Og du vil se det som grundtrinet i hver en bevægelse, vi laver i silken. Ikke? Hvis jeg tager det som himmel og jord, så går jeg ned og henter oven, der, op, skvuld og og så trækker det ned. Så det er den, jeg skal sige, det der sker i starten, det er også med i de andre øvelser. Jeg kommer ned ad den igen. Og så tror jeg, at stykket er meget godt her. Det passer nok med 3 minutter. Okay.